Velkommen til Lille Ride. Jeg vil lige vise noget om den her lastbil til Leo. Og om ekstra tilbehør til den. Jeg har 2 folder. Og her er den her. Det er jo, der er simpelthen her på en lastbil. Og det er, hvor man kan gøre sådan her. Der. Så kan man tage den her lille æske ud, hvor man har samlet noget. Og det. Sådan en er der også på den anden side. Sådan der. Sådan en er der også her. Og så kan der sidde en mand herinde. Nå. Men det du mere skal gøre, det er at du kan gå herop. Så kan du indstille dig til om hvordan den skal stå. Frontstil er sådan. Eller om hvordan den skal stå. Og så kan man justere det her også. Og sådan noget. Ja. Og så den der. Det er så ikke helt rigtigt. Nå. Så har vi en båd her. Hvor der sidder en lille ting fast her. Og det er jo rent faktisk sådan en her. Ja, til at se på mænd. Sådan en redningsvest. Og så er der blink. Og det. Her kan man faktisk også en lille dør. Og der er ingenting inde. Og det burde også være om på den anden side. Ja. Det kan jeg få for den anden. Det er, at du kan tage det her af. Nu tror jeg også det. Ups. Så har man jo sådan en mand her. Så man kan sidde hernede i. Sådan. Så der er lige det der på igen. Nå. Jeg vil bare lige vise denne her lastbil. Om hvordan den er. Og det. Jeg mangler selvfølgelig lige noget. Jeg mangler at sige, at de her, de kan også tages med. Det er rigtig godt køb. Ja. Men interesserer sig for Lego City. Ja. Jeg håber, I kan bruge den her lastbil.